Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket Islams sande DNA. I kommentarfeltet på min video om Fie Laursens tanker om måske at konvertere til islam, der har Dr. Omar Sabri skrevet et længere indlæg med 8 påstande om profetier, der efter hans opfattelse fortæller, at Muhammed engang skal komme. I den her video, der kigger vi på de første 4 påstande. Så lad os læse, hvad han skriver. Læs og lær. Vi er her alle sammen for at lære. Ja, Dr. Sabri, vi er her sandelig for at lære, så lad os lære sammen. Dr. Sabris påstand nummer 1. Muhammed er nævnt i Enoks bog. Han kommer efter en person rejst af Gud og efter templets ødelæggelse. Dr. Sabris påstand nummer 2. Han er også nævnt i Abrahams åbenbaring, at han vil komme fra hedningene efter templets ødelæggelse, og han vil genopbygge Guds hus i Jerusalem omkring 600 år efter husets ødelæggelse ved Titus efter Jesus. Ja, altså hverken i Gamle Testamente eller i Nye Testamente finder vi Enoks bog, eller for den sags skyld Abrahams åbenbaring. Så indtil videre, så vil jeg ikke kommentere på de to. Måske vil jeg adressere det en anden gang, men når det gælder profetier om Muhammed, ja, så er Koranens fokus altså på de hellige skrifter hos jøder og kristne. Så i første omgang, så vil jeg altså holde fokus på de 66 kanoniske bøger i Bibelen. Så lad os læse lidt videre. Dr. Sabris påstand nummer 3. Han er nævnt i 5. Mosebog som profeten, der ligner Moses og kommer fra Israels børns brødre, ismaelitter, og som ikke taler af sig selv, og Gud redder ham. I slutningen af Dr. Sabris kommentar, der har han sat en liste op med referencer til sine påstande. Og for påstand nummer 3, der henviser han til 5. Mosebog, kapitel 18. Af en eller anden grund, så fortæller han altså ikke, hvilke vers det drejer sig om. Men den her påstand, den er ret gængs, så jeg vil gætte på, at han nok mener vers 18. Og her står der sådan her. Jeg vil af deres egen midte lade en profet som dig fremstå for dem, og jeg vil lægge mine ord i hans mund. Han skal forkynde dem alt det, jeg befaler ham. Der er mange måder at påvise, at det her ikke kan være Muhammed, men jeg vil nøjes med en enkelt pointe. Passagen her, den taler nemlig om en profet som dig, og da Gud han taler direkte til Moses i den her passage, ja, så må det naturligvis betyde en profet som Moses. Hvordan kan vi så identificere den her fremtidige profet? Ja, her må vi selvfølgelig lede efter nogle egenskaber, som Moses og den her fremtidige profet har til fælles. Men hvordan ved vi, hvad det er for nogle egenskaber, vi skal lede efter? Moses var gift, men det gælder jo sådan set for de fleste profeter. Moses ledte sit folk i kamp, altså i krig, men det var der sådan set også mange andre profeter, der gjorde. Moses var israelit, men det er de fleste profeter i Bibelen. Så hvad skal vi kigge efter? Ja, vi kunne selvfølgelig kigge efter nogle egenskaber, som Moses ikke deler med nogen som helst anden i Gamle Testamente. Og det kunne måske også godt fungere, men der er faktisk en meget nemmere måde at gøre det her på, nemlig ved at spørge Bibelen selv. For Bibelen giver os faktisk et svar på, hvad det vil sige at være en profet som Moses. Det finder vi i 5. Mosebog 34, 10-12. Der fremstod ikke senere i Israel nogen profet som Moses, som Herren omgikkes ansigt til ansigt. Tænk blot på de tegn og under, som Herren satte ham til at udføre i Egypten mod Farao og mod alle hans hoffolk og hele hans land, eller på alt det, hans stærke hånd udrettede, alt det store og frygtindgydende, Moses gjorde for øjnene af hele Israel. Så hvad vil det sige at være en profet som Moses? Ja, det betyder ganske enkelt en profet, som Gud omgikkes ansigt til ansigt, og som gjorde store under. Omgikkes Muhammed med Allah ansigt til ansigt? Gjorde han store under? Ikke ifølge Koranen. Dr. Sabris påstand nummer 4. Han er nævnt i Daniels bog som profetisk segl, der kommer efter Messias, som vil blive afskåret, og templets ødelæggelse og fjerner ødelæggelsens vederstyggelighed fra Jerusalem. Jeg har efter
bedste evne forsøgt at oversætte den her kommentar til dansk, men det har altså voldt lidt vanskeligheder, da sætningskonstruktionen heller ikke giver ret meget mening på engelsk. Under alle omstændigheder så henviser Dr. Sabri til Daniels bog, kapitel 9 og vers 27, og her må jeg sige, at jeg blev en kende overrasket. Den har jeg aldrig set før. Til gengæld så synes den at bekræfte min mistanke om, at langt de fleste muslimer, der viderebringer de her påstande, de har egentlig ikke rigtig gjort sig den ulejlighed selv at læse teksterne, inden de præsenterer passagerne. Men her på kanalen, der servicerer vi jo gerne, så lad os prøve at læse fra Daniels bog, kapitel 9 og vers 27. Han vil slutte en stærk pagt med de mange i en uge, men midt i ugen vil han bringe slagtoffer og afgrødeoffer til ophør. Ødelæggeren kommer på vederstyggelighedens vinger, og det varer indtil den ødelæggelse, der er besluttet, vælger frem mod ødelæggeren selv. Godt så. Hvem er den her fyr, som slutter en pagt med de mange, og som bringer slagtoffer og afgrødeoffer til ophør? Ja, det får vi faktisk svar på i det vers, der ligger umiddelbart før, nemlig Daniels bog, kapitel 9 og vers 26. Når de 62 uger er gået, bliver en salvet fjernet uden dom, og byen og helligdommen ødelægges af en fyrste, der kommer med sin hær. Han får sit endeligt i en stormflod. Det er besluttet, at ødelæggelserne skal vare, indtil krigen er forbi. Så her er altså svaret. Ham, der slutter pagt, og som afslutter slagtoffer og afgrødeoffer, det er en fyrste, der kommer med sin hær og ødelægger både byen og helligdommen, det vil sige templet. Og den her fyrste betegnes i vers 27 som en ødelægger, der kommer på vederstyggelighedens vinger. Så her må jeg spørge dig, Dr. Sabri. Mener du virkelig, at fyrsten, ødelæggeren, der kommer på vederstyggelighedens vinger, og som ødelægger Jerusalem og templet, at det er Muhammed? For hvis du stadig mener, at den her passage taler om Muhammed, ja, så vil jeg bare sige tillykke. Du er godt på vej til at forlade islam. Det her var så de første 4 påstande fra Dr. Sabri, eller måske skulle man sige Dr. Sabri by proxy, for noget tyder altså på, at du ikke sådan rigtig har været opmærksom på, hvad de her passager rent faktisk siger, men snarere bare har copy-pastet det fra den PDF-fil, som du i øvrigt også henviser til. Og det er jo sådan, vi gerne kender de muslimske lederes held med at få deres følgere til at fremstå i et uheldigt lys. Velkommen til islam.